Sammen, vi har lavet en ny YouTube-kanal, og vi gider ikke vise vores ansigter foran et kamera, så vi har ikke et kamera. Så vi bruger bare hende her. Vi bruger bare hende her. Tag det som, at jeg ser sådan her ud. Nej, det her skulle ikke rense. Vent lige 2 sekunder. Beep. Og det skal siges, at vi har sådan en lattergas bagved. Vi har en lattermaskine, der griner for os. Okay, ja, hallo. Okay, kage? Alle 4 kage, det er populært. Kage? Ikke for noget, men hvis I ser den her video, og I spiser kage, mens så... Like og subscribe. Det skal jeg også gøre ellers, men... Hvis I spiser kage, så skriv det i kommentarerne. Kommentarerne. Undskyld, det er mig, der har fået Minecraft på hjernen. Det her, det er sådan, man laver ostesandwicher. Man tager et ost, så tager man noget kylling med... Hvad er det egentlig der på? Ananasskiver. Så gensblasser man det ned i en skraldespand. Og så når det har stået sådan i 3 timer, jeg har bare lige det her stykke ved siden af, så tager man det, og så kommer man det i toilettet. Og skyller det ud. Og så skal man ind på Aarhus Kommune, halløjsa, for at finde det igen. Oh my god. Men altså, vi tænker også her på kanalen, der vil vi også have nogle gameplays. Så vi kan lige starte med at spille de her topmoderne spil. Ja, og så skal vi have en... Oh my god, vi tager den gyldne. Det er meget bedre. Den er golden. We could be good. Okay, og vi skal også lige have et facecam på. Facecam? Nej, for satan da. Facecam, sagde jeg. Facecam, og... det er bootycam. Det er bootycam. Bootycam. Det er det nye og moderne bootycam, der filmer din røv. Og vi skal også lige have nogle popcorn. What the fuck, jeg æder hurtigt. Bare sådan lidt. Jeg tager alle popcornene på en gang. Det er også cool. Sammen, vi har lavet en ny YouTube-kanal, og vi gider ikke vise vores ansigter foran et kamera, så vi har ikke et kamera. Så vi bruger bare hende her. Vi bruger bare hende her. Tag det som, at jeg ser sådan her ud. Nej, det her skulle ikke rense. Vent lige 2 sekunder. Beep. Og det skal siges, at vi har sådan en lattergas bagved. Vi har en lattermaskine, der griner for os. Okay, ja, hallo. Kage? Alle 4 kage, det er populært. Kage? Ikke for noget, men hvis I ser den her video, og I spiser kage, mens så... Like og subscribe. Det skal jeg også gøre ellers, men... Hvis I spiser kage, så skriv det i kommentarerne. Kommentarerne. Undskyld, det er mig, der har fået Minecraft på hjernen. Det her, det er sådan, man laver ostesandwicher. Man tager et ost, så tager man noget kylling med... Hvad er det egentlig der på? Ananasskiver. Så gensblasser man det ned i en skraldespand. Og så når det har stået sådan i 3 timer, jeg har bare lige det her stykke ved siden af, så tager man det, og så kommer man det i toilettet. Og skyller det ud. Og så skal man ind på Aarhus Kommune, halløjsa, for at finde det igen. Oh my god. Men altså, vi tænker også her på kanalen, der vil vi også have nogle gameplays. Så vi kan lige starte med at spille de her topmoderne spil. Ja, og så skal vi have en... Oh my god, vi tager den gyldne. Det er meget bedre. Den er golden. We could be good. Okay, og vi skal også lige have et facecam på. Facecam? Nej, for satan da. Facecam, sagde jeg. Facecam, og... det er bootycam. Det er bootycam. Bootycam. Det er det nye og moderne bootycam, der filmer din røv. Og vi skal også lige have nogle popcorn. What the fuck, jeg æder hurtigt. Bare sådan lidt. Jeg tager alle popcornene på en gang. Det er også cool.